Kan I lige fortælle, hvad vi skal nu? Hvad skal vi? Ja. Vi skal smage cola. Vi skal smage mange cola. Vi skal gætte, hvad det er for noget cola, vi drikker. Ja. Godt. Hvem vil starte? Ja, du skal starte med at smage. Så du skal. Men der er ikke noget. Ja, du skal. Jeg går. Hey. Vi starter med den her. Skal vi gøre det? Ja. Du kan bare tage det. Det var vist rigtig lyden af åben Pepsi, hva'? Hvor meget skal vi? Bare sådan en shot? Ja, bare sådan en shot. Danny! Ja. Kom her. Kom så. Nu skal du smage. Okay. Jamen, Ja. Er det fra en anden af? Ja. Okay. Så du starter bare derovre. Okay. Og du skal gætte hver gang, du har smagt på det. Men du har ikke lavet et eller andet fuck. I kan lige sætte dem op. I har ikke blandet, vel? Nej. Fordi ellers så ville det være fucked up. Okay. Er jeg med på den der video der? Ja, du er. Nej, vi klipper det ud. Nå. Det gør det. Det smager. Jeg har her, hvad det er. Man skal altid sådan lige Men til sidst, hvis det vil. Okay, det er Skal jeg sige det med det samme? Ja, det du tror, det er. Okay. Får jeg så at vide? Nej, du får det ikke at vide, fordi så er det nemt. Ja. Okay. Jeg laver sådan en flueben. Okay. Jeg vil gå med sten. Altså, du må gerne fylde rundt på det til sidst. Du må gerne. Det du tror. Er det svært? Er det så svært? Altså, jeg kender ikke smagene på de forskellige. Så det... Det er så starte med. Vælg lige rundt. Det var ikke Var godt. du meget sikker på den? Ja. Var du det? Ja. Så er det 2 originale tilbage. Men mindre du har gættet forkert. Han gætter ikke forkert. Det er Danny. Det er cola, jeg elsker det. Er det svært? Det smager det samme. Pepsi. Det var i hvert fald Pepsi. Okay, vil du vide, hvor mange du har rigtigt? Er det dit endelige valg? Men lidt. Jeg overvejer lidt at bytte de 2 der. Det gør du. Hvad for nogle? Kulten og Steding. Skal lige på channel. Er det det endelige? Ja. Er det dit endelige svar? Ja. Okay. Okay, Den første? forkert. Det er faktisk den, du drak allerførst, ikke også? Det er den, du drikker hver dag, stort set. Shit. Hvad er det? Hvad for en var det? Er det den der? Ja. Er det rigtigt? Det er Harbo. Nej! Hvor sygt. Hvor du var sådan der. Det stik jeg. Sygt. Det er meget sjovt. Den næste, den var kult. Dammit, jeg skulle have lavet slå Ja. mig. Jeg havde en eller anden Kommer ud. mærkelig eftersmag på den der, og så var jeg i tvivl, om det var Kulten eller Steding. Ja. Men det var kult. Den næste igen, det er stevia. Det var den, du var sikker på, der var. Så den smagte også mærkelig-agtigt og for plastikagtigt på en eller anden måde. Og så de 2 andre rigtige. Ja, tænker jeg. Det var jo vigtigt, at du fik dem rigtige, fordi du er sådan... Danny er sådan der cola-holiker. Okay. Det var meget sjovt. Så er det min. Er det min tur? Ja. Så godt. Ud med det. Så får du lov til at lidt, skat. Okay, hvad gør vi her? Så kommer den her. Ej, hvad du så? Cola-holiker. Så du... Godt, så nu er det den her rækkefølge. Er I klar? Nej. Nej. Vælg du. Så skal vi her også. Okay, Kom bare. kom. Fuck, det er nemt det her. Har I fucking op ved at blande? Har I blandet det? Har I? Hitler? Ja. Det er også en pølse. Ja. Dufter du bare til den? Ja, det er cool. Ej, det der, det... I stiller det op præcis samme måde. Okay. Ja. Jeg gør sådan. Det er det i hvert fald. Jeg kan super.
Ej, nu er det lidt så. Fortæl lige, hvad du smager. Hvad kan du smage? Den her. Hvad går du efter? Den her, der kunne jeg smage en gift. Kan du det? Det synes jeg. Den her, den smager. Der må jeg sige. Nej. Du skal sætte en ved den hver gang. Det smager dumme. Det smager sådan en, jeg ikke har smagt før. Det må være jeg tror, det bliver sådan der. Er du sikker? Nej, men det bliver sådan der. Er der nogen af dem, du er meget, meget sikker på? Det eneste, det vil være. Den der synes jeg, det var det eneste, der smagte. Hvad drikker du mest af? Ja, det må være. Okay. Den første? Ja. Okay. Anden vil hvad er det? Det er Pepsi. Det er Pepsi. Det smager også. Nummer 2? Den er korrekt. Den er korrekt. Og så den der 3 det der. Nej, det er original. Er det original? Ja. Nå. Pis, så var alle sammen forkert. Ja, det var kun kult med det. Der hvor du har sat stevia ind, det er Harboes. Og så den Og her. Coca-Cola, det er stevia, så det er faktisk... Den bagerste, det er stevia. Ja. Det er jo sådan noget, der vil varme hos Coca-Cola. Ja. Jamen, at du tror, at stevia er original. Ja. Det kunne faktisk ikke gå mere galt, så. Skal jeg lave prøve, eller? Ja, du skal det. Ja, det prøver. Ja. Okay. Skal vi få den? Nej, det skal vi tænke sådan. Det skal hverken være min rækkefølge eller din rækkefølge. Hvorfor ikke? Okay. Jamen, velkommen til Coke Challenge. Tak for det. Okay. Så er det min tur. Okay. Jeg bruger den her. Har I puttet et eller andet klart i? Nej, det er helt normalt. Og du smager rigtig årgang virkelig. Jeg tror, det er en årgang 88. Den er rigtig. Sidder bare efter og kigger efter reaktioner. Er det rigtigt? Er det rigtigt? Giver lige det? Ej, det lugter kult, den her. Ej, der er næsten ikke i tvivl. Puret. Puh, Den kan jeg ikke lide. Tredje? Der bliver tænkt. Ej, jeg ved virkelig ikke, hvad Pepsi og Cola er. Jeg tror, de vinder meget om hinanden. Ej, jeg tror, det var slet ikke det. Man sidder bare helt sådan lidt klogere over hinanden. Jeg tror, jeg ved, det er Pepsi og Cola. Det var ikke. Det stikker ellers det bedste. Det skal ikke, det er overraskende svært. Ja, det er virkelig svært. Det er som om det hele, når man sidder og drikker så meget cola der, det er som om det hele det smelter bare i munden på en, som det samme. Okay, fra nu af der er jeg ligeglad, at Cola er den billigste Cola. Bare det igen. Den må vi gætte. Bare sig det igen. Jeg får den med alligevel. Bare sig det igen. New take! Så må den sidste, hvis ikke den overrasker, hvis ikke jeg tænker, det er stevia, så bliver jeg sur. Så sætter jeg bare på her for mig. Ej, det må være. Hvad laver du der? Bytter om på de røde kopper? Ja. Det må være Pepsi. Er det den lige? Ja, og det er vildt svært, så det tror jeg. Men det må jeg godt lide. Nej, men det er jo... Ej, jeg tror lidt, at jeg har misset de der to. Altså, at den her måske er den her. Ja, men jeg ved det ikke. Ellers er det Pepsi. Ej, okay, jeg ved. Jeg holder mig til det her, så må vi lige se, hvad det er. Jeg kan fortælle dig, at du har en rigtig. Hvad er det? Det er kult. Der. Den er nem. Ja. Så kulten har du bare ikke. Cola 1, det er Harboes. Ja, jeg vidste det, mand. Prøv at se, jeg Som du tænkte har valgt at kalde original.
Det var en god cola. Så den blev Harbo, der er kommet ud over det hele fra. Ja. Så er 2'eren selvfølgelig, den har du rigtig. Så er 3'eren. Ja. Den har du så faktisk også rigtig. Den her? Det har du. Det stikker. Okay, det vil jeg. Så er der 4'eren. Den her, det bliver Pepsi glad for, lad mig sige det. Ja. Det er Pepsi. Så Det er vildt svært. det er helt vildt sindssygt svært. Konklusion. Konklusion. Det var svært. Det er pisse svært. Det er svært. Cola. Køb det billigste. Ja, du kan lige så godt købe det billigste. Hvis energidrik, den kan du selvfølgelig smage. Altså, du var 100 på, at du smagte cola. Jeg drikker meget cola. Så. Og det kunne du også, ikke også? Det Men kommer sådan meget der, på. det er vildt svært. Cola Hooligan, den kunne smage. Et normalt Du dansk. kunne ikke engang den her. Nej, men jeg tror, jeg gjorde den fejl. Jeg lugtede ikke til det. Det lader jeg mærke til, det gjorde jeg ikke på kulten. Og så kaldte jeg kult. Ja, ja. Jeg lugtede ikke til det. Og jeg synes stadig ikke, det er bare cola for mig. Skål. Ja, det var Ja, cola. skål. Hvis man endelig skulle være sund, så kunne man lige så godt foretrække den her. Eller sådan sundere, ikke også? Prøv Hvis at man google godt... om sten er sund. Men hvis det sådan der skulle være... Bare drik vand. Ja, bare det. Hold jer til multifrugt-juicen og alle de der gode råd der, vi skal have tage her. Byg jer. Spis fisk. Hvis du vil have en cola, så køb en stevia, fordi de påstår det. Hej blog, jeg vil bare lige sige på vegne af min super duper lækre og hendes tak for den her gang. Jeg håber, I vil lige give like. Jeg vil lige sige tjek. Giv et like hernede. Hernede. Du kan se den seneste video heroppe. Så vil jeg bare lige sige, rammer vi 3.000 på den her, så giver kraften ud af lufthavnen. Ses. Ses blog. Ring til mig, Fie. Jeg spiber.